Velkommen til Mål Fortælleteaters fortælleskole. Dagens fortælletip handler om at se din fortælling som en dans. Hvad vil der ske ved det? Du skal se et klip, hvor jeg fortæller min egen stenalderfortælling på Nationalmuseet, Hårfærds stemme. Og jeg indrømmer, at klippet er elendigt. Men hvis du nu prøver at kigge på det som en dans. Vi kommer ind i historien lige der, hvor det alt opædende mørke kommer krybende ind på bogpladsen. Det alt opædende mørke. Det kryb ind på bogpladsen. Det led op under husets døre, op i sengene, borede sig ind bag hovedet på deres folk, og ind bag øjnene, så deres blikke blev... Jeg har ofte hørt folk sige, at mine fortællinger er som en lang dans. Og det skal du selvfølgelig ikke. Men er der et sted i din historie, et lille sted, som du kan finpudse og gøre lidt lækkert som en dans, så kan det skabe magi. I det her lille klip, du så, der var jeg det alt opædende mørke, der kom krybende. Er der noget i din fortælling? Er der nogle naturkræfter, som du kan bruge og som kan være bærende i historien? Er der for eksempel et træ, som svajer, eller bølger, der kommer ind imod stranden, eller en lille, fin bæk. Så kan du tage sådan et lille sted og gøre det til en dans. Kunne du lide fortælletippet? Kunne du bruge det til noget? Tænker du, at en anden kunne bruge det til noget? Like, del og skriv rigtig gerne nede i kommentarfeltet, hvad kunne du tænke dig at høre mig fortælle mere om? Og så kan det være, at den næste film kommer til at handle om det. Og husk, historiefortælling, det er livsmedicin.